Inboxen, som sidder herover. Når vi klikker på den, så får vi et overblik over de cases, som der er sket noget nyt i. Med andre ord, det er der, hvor der er kommet noget ny information fra den henvisende dyrlæge. Og her kan vi se, at der er en lille label herude, der fortæller os, at der er 2 nye ting, vi skal gå ind og kigge på. Og det er så de 2 cases, vi har her. Og ligesom før, når vi vil se den enkelte case, så klikker vi på View Case herover. Den sidste i rækken herover, det er Cases. Det er historikken. Det vil sige, det er et oversigt over alle de cases, vi har haft igennem systemet. Vi kan hernede klikke og se videre i systemet, hvor mange der er. Vi kan også her vælge at få vist dem alle sammen, så vi har et oversigt over det. Vi kan oppe under filtrere, der kan vi lave søgning, således at vi kan søge på for eksempel, at det kun er én type af dyrklinik, vi vil se på. Vi kan også vælge at søge på, at det kun er alle hunde for eksempel, eller hvis nu det er noget med diskusprolaps, jamen så kommer den frem her, således at vi kan søge på det ganske nemt.